Horesta Lounge. Velkommen til Horesta Lounge, hvor vi i dag er rykket til Sæby for at se på Hotel Viking, som netop er blevet kategoriseret til 4 stjerner. Og jeg har fået lov til at være på værelse 103 sammen med hoteldirektør indehaver Brian Fabricius. Velkommen til. Tusind tak, og velkommen til Sæby. Hvor er det et lækkert hotel, du har. Tusind tak. Ja. Og 4 stjerner, det er jo ikke bare sådan noget, man sådan lige får. Du har været i gang med at opgradere hotellet sådan på de fysiske rammer de sidste 10 år, ikke også? Jo, 10 år. Ja, og overtaget det fra dine forældre. Ja, jeg købte det af mine forældre for 10 år siden. Ja. Og har en baggrund med at være uddannet inden for hotelbranchen og sådan noget, så du ved godt, hvad du har med at gøre. Og så har du taget et mindre hotel med, 16 ansatte eller sådan noget, og ganget op med næsten 10, ikke? Jo, knap nok, men vi var en 16-18 dengang, at jeg overtog det, og i dag der aflønner vi godt 100. Ja. Jamen, så er der sket lidt i hvert fald, lad os sige det. Ja, lidt. Og selve profilen fra den tid, hvor dine forældre havde det, som også stammer tilbage fra den tid, hvor der kom svenske golfgæster og skulle have guldøl og forskellige andre ting, den er jo blevet lidt andet. Dine forældre anskaffede sig et spa herinde, fordi de tænkte, der skulle en ny retning til. Og det er sådan lidt ligesom det, du har fulgt op på. Kan du fortælle lidt om hotellet? Jamen altså, vi er jo alt andet end klassisk provinshotel i dag. Men det er rigtigt. Mine forældre, de levede rigtig meget af grupperejser. De levede rigtig meget af golfspillere. Og hen ad vejen, jamen, så skulle der noget andet til, og så byggede de jo så spa-afdelingen mere eller mindre, som den står i dag. Og det var jo med henblik på, at vi skulle i en anden retning. Og så kom den famøse finanskrise i 2008. Det var ikke fordi, det accelererede spa-markedet sådan helt vildt voldsomt. Men tankerne bag er sådan set dem, der er de vigtigste. Fordi at provinshotellers største udfordring er, at de er en lokation på en destination. Og den havde vi et ønske om at vende om, så at Hotel Viking blev destinationen. Og det er sådan set det, vi har arbejdet videre med. Og det har jo så betydet, at jamen altså, når du har et hotel, der har været indrettet til grupperejser og til golfspillere, jamen, så har de haft en forventning til det at tage på hotel. Når du så træder ind på et andet marked og går efter en anden målgruppe, jamen så sætter det nogle andre rammer for, hvad de forventer. Og læg så tidens trend oveni, jamen så er det, vi ser resultatet af i dag, hvor at, jeg overtog et hotel med 100 værelser, og i dag der har vi lige over 70. Til gengæld så har vi rigtig mange suiter, altså vi har 15 suiter i dag, og får kun flere. Det er vi er sat i verden for at skabe sådan en oase for par, når nu at de lige trænger til at trække stikket fra hverdagen. Og det, der har begunstiget en forretning som vores allermest, det er jo, at det som forældre i dag er okay at sige, at jeg har brug for at savne mine børn. Og hele den transformation er det, der gør, at vi står, hvor vi gør i dag. Vi er gået all in på vores værelser, på inventar. Altså, vores gæster opholder sig rigtig, rigtig lang tid på værelserne, fordi at de er her for at være sammen. De er sammen i spaen, de går ned og spiser, og de går op på værelset. Og det betyder bare, at det her med at kan slippe afsted med at have et værelse på 16 kvadratmeter, det duer ikke. Vores værelser, de skal være 45-50 kvadratmeter i hvert fald. De næste suiter, vi bygger, de bliver 115 kvadratmeter stykket. Det er jo 2 studielejligheder, hvis man skal være sådan, sætte det i kontekst. Ja. Ikke? Men vi tror virkelig på, at vi er villige til at investere rigtig mange penge i at skabe en sikkerhed for os selv, når nu vi tager afsted. Fordi i dag, der handler det ikke en til en om kroner og øre her nu. Tid, det er blevet en valuta, der er langt dyrere. Og der hvor vi kan blive udfordret som destination, det er, hvis en tømrer kommer til at lægge et tag forkert, eller sætte vinduerne skævt i, eller noget, så kan han pille dem ud, og han kan rette det, og så kører vi igen. Men du kan ikke få tid tilbage, der er brugt. Så hvis først du har været en weekend her, altså de fleste af os kender det selv, altså logistikken med at få ungerne afsat og få fri, og der er ikke noget i kalenderen, og ingen paraftaler, og ungerne er heldigvis ikke blevet syge, og du ved, jamen det er jo lige før, at det er en logistik, der står på højde med at sidde i kontroltårn i en lufthavn. Altså, så
når det endelig lykkes, så er det one shot, one kill. Ja. Og det kan vi ikke gøre ved at skabe en forretning, hvor vi skal have gæsteflow på 300.000 hele tiden igennem om året. Der er vi simpelthen nødt til at indrette vores forretning efter, at vi skal ned i gear. Så I kan lave en bedre service? Eller så? Præcis. Der er penge i det der. Ja. Og det er ikke... nogle gange så kan det godt lyde, når man snakker om det, det kan godt lyde så filantropisk. Ikke? Vi skifter det her, de her elinstallationer for at blive mere grønne, eller vi vil gerne skabe tid til fordybelse og alt muligt andet. Og det vil vi også rigtig gerne. Vi skal bare have regnstykket til at hænge sammen. Og vi ser bare, at der er en rigtig, rigtig, rigtig god forretning i at skabe det rum. Altså et kvalitetsrum, som man er sikker på fungerer, og nogle værelser, som er store nok, så man synes, man kan hygge sig her. Ja, og så man ikke føler, at man nødvendigvis behøver at gå i bad oven i sengen. Det vi ikke har helt fået afklaret, det er så det at gå fra 3 til 4 stjerner. Det har du gjort ved at opgradere hotellet over de sidste 10 år, men på et eller andet tidspunkt, der var du stadigvæk 3-stjernet hotel, så skulle der et eller andet til, for at I kunne blive 4 stjerner. Hvad var overvejelsen? Var du bange for at udelukke nogle kunder, som normalt ville tænke sig selv som 3-stjernet? Er der noget med priser og sådan noget? Ja, selvfølgelig er der noget med priser, og vi kan også se, at i normtallene, at 4-stjernede hoteller generelt får en lidt højere pris end 3-stjernede hoteller. Så alt, hvad vi siger og gør, jamen, der ligger der en økonomisk kalkyle bag. Det, der har været rigtig vigtigt for os, det er, at vi er sådan set ikke en virksomhed, som går benhårdt efter velhavere eller kendte, eller det spektrum der. For os der sådan dem her, der har fået, de gæster, der har fået deres første mellemlederjob, en indtægt i husstanden på mellem 900.000 og 1,2 million. Og det er jo sådan, når du smider nettet ud, så kommer der altid nogen, der er større, og nogen, der er lavere. Men det er sådan et primært segment. Og den største overvejelse, vi har haft, og noget af det, vi er mest nervøs for, det er, at hvordan signalerer vi det her med, at nu er vi et 4-stjernet hotel, uden at det bliver snobbet, og det er ikke sådan, fordi at der er noget i vejen med snobbet. Vi elsker alle sammen rytteriet jo. Men vi må ikke blive... altså, vi ligger stadig i Sæby. Ikke? Så derfor har hele vores kommunikation i forbindelse med det her, har vi skulle være knivskarpe på, for det er klart, at vi vil gerne i talesætte, at hvad vi mener gør os lækkert. Og hvad gæsterne siger, det her, det er det, vi mener, der er med til at gøre Hotel Viking lækkert. Og ligesom er et sammenspil i det, så vil vi selvfølgelig gerne fortælle om det. Men vi vil også gerne fortælle, at altså, vi er et provinshotel. Altså, du kan næsten ikke komme længere nordpå. Vi ligger i Sæby. Det er jo ikke fordi, at folk de valgfarter til Sæby normalt. Altså, så vi er et provinshotel, og den kerne skal vi bare holde fast i. Og det kan vi godt gøre, selvom det er lækkert. Jeg kalder det sådan lidt lækkert på nordjysk, fordi at når du kommer ind på hotellet, det første du bliver mødt af, det er et skilt, hvor der står velkommen hjem. Og det er der er enormt meget symbol i det for mig, fordi at det forpligter mere end en stjerne ude på facaden. Altså, du ved, det er jo en følelse, vi forsøger at skabe i gæsterne. At vi så blev en 4-stjernet, jamen, det er jo en forretningsmæssig kalkyle for os. Det er jo fordi, vi tænker, at for det første, så det at få lidt mere for varen, det kan godt opveje den ekstra udgift, der er. De fysiske rammer, de har stået til at være 4-stjernet i et stykke tid. Så det vi skulle, det var at koble 24 timers bemanding på. Og der har vi bare set, jamen det her, det kan godt hænge sammen. Og så kan det godt være, at det ikke lige er i år 1, men det er ikke ret mange investeringer, jeg har lavet, der er sådan at tjene sig hjem i år 1, så det lever vi med. Altså, vi går ikke på arbejde for at skabe en god forretning her nu. Vi går på arbejde og træffer beslutninger efter, at vi skal have en god forretning de næste 5, 10 og 15 år. Så derfor, de beslutninger, vi tager i dag med den viden, og vi har gjort os umage, inden vi trykker på knappen, jamen det kan godt være, at vi om 5 eller 10 år siger, men 4 stjerner, det var ikke nok. Vi skal være 5, eller 4 stjerner, det var for meget. Nu skal vi være 2.
Det er ikke vores egen selvforståelse, der har været med til at bestemme det. Det har udelukkende været, jamen, vi tror på, at når vi tager afsted som mennesker, og vi har fået parkeret ungerne, og alt det logistikarbejde, der ligger i det, vi har fået det til at gå op, så er der en større forsikring eller sikring for, at tingene de er, som vi forventer på 4-stjernet kontra 3-stjernet. I hvert fald i det segment, vi er. Selve det her klassificeringssystem, det står HORESTA bag. Hvordan bruger du ellers HORESTA? Jamen altså, vi bruger HORESTA på økonomiske nøgletal, bruger HORESTA juridisk, ansættelsesretligt, og vi bruger HORESTA til uddannelse, og så bruger vi det til stjerneklassifikation. Ja. Hvordan har det fungeret som med den her klassifikation? Hvordan foregår det? Kommer der en mand uden med en blok, eller hvordan er det? Ja, der er jo en liste af ting, som vi skal leve op til, sådan, og det er jo nemt at konstatere, om rammerne, de fysiske rammer er i orden. Og det er afkrydsning. Og er der point nok, når vi er færdige, jamen så kan vi blive 4-stjernet. Ja. Og så er der, som jeg lige husker det, så er der også et lille twist i, hvis du skal være 4- eller 5-stjernet, at så er der også sådan en personlig vurdering for ham, der kommer ud. Hvordan er helhedsindtrykket? Fordi at det... altså, du kan godt have noget, der er rent og pænt og vedligeholdt og sådan ting, og så ligner det stadigvæk et vældet lokum. Ja. Så der er noget personlig vurdering i det. Og det mener jeg kun, det er ved 4- og 5-stjernet. Men er det lidt ligesom, hvis man skulle optages i Guinness' rekordbog, man henvender sig simpelthen til HORESTA og siger, at vi tror faktisk, at vi er ved at være i nærheden af et 4-stjernet. Vi kigger forbi, eller hvordan fungerer det? Jo, vi bestemmer jo sådan set selv. Altså, det er jo os selv, der har sagt til HORESTA, vi kunne godt tænke os at være 4-stjernet. Vil I komme og klassificere os? Og foruden det, jamen, der har vi jo haft adgang til kriterierne, så vi har vidst, hvad der skulle til. Og hvis ikke vi har gjort det, jamen, så har vi jo bare bibeholdt de 3 stjerner, uagtet hvad niveau hotellet ellers var på. Så det er jo en aktiv beslutning, vi går ind og så tager, at nu vil vi være 4-stjernet. Så er der nogle forpligtelser, der følger med 4-stjernet. Det er jo sådan det er. Men det er jo noget, vi aktivt selv tilvælger. Ja, hvad er det for nogle forpligtelser? Men det er jo blandt andet 24-timer bemanding. Der er også vedligehold af din forretning. Jamen, der er et højere krav for, hvordan du skal vedligeholde. Hvordan skal det se ud? Hvor mange ridser må der være på væggene, på gangene og alt sådan noget. Der er standarden bare, der skal den bare være højere på 4-stjernet end på 3-stjernet. Og hvis ikke man har et ønske om at opretholde det niveau, så skal man jo lade være med at tage det. Ja. Brian, det er jo fantastisk at komme her til Sæby og se ved selvsyn, hvor flot og fantastisk det er blevet. Du er altid velkommen. Tak for snakken. Selv tak. Tak. Godt, hej. Hej. Du har lyttet til HORESTA Lounge. HORESTA Lounge er produceret af podcastkompagniet.